folkens, og velkommen til en video. I dag skal vi lave Bean Boozled Challenge. Og vi skal starte med den her blå. Hvad kan det smage af? Tandpasta eller blåbær. Okay, jeg håber, jeg får tandpasta. Det gør jeg også. Jeg kan ikke lide blåbær. Tandpasta. Tandpasta. Den er stærk. Pisse. Det smager godt. Ja. Skal vi tage den næste? Hvad kan det smage af? Ja. Bussemand eller saftig pære. Tak. Jeg vil bussemand. Kraftet med klamt. Skal vi tage den næste? Hvad kan det være? Ja. Lime eller nyklippergræs. Okay, jeg er lige glad, hvad jeg får. Græs. Græs. Det smager virkelig meget græs. Virkelig meget. Det smager dårligt. Ja, den gør. Jeg glæder mig ikke til Sådan. den der med popcorn. Jeg Den smager dårligt. Kom nu, har du slug? Mm. Slug den, slug den, slug den, slug den. Spørg den ud. Spørg den. Har du slugt den? Godmorgen. Du skal bare sluge den. Har du slugt den nu? Ej, søs, kom i dag. Jeg kan ikke sluge den. Sådan. Næste, det er enten kokosnød eller vådserviet. Okay, jeg ved ikke, hvordan vådserviet smager. 3, 2, 1. Jeg fik fucking vådserviet. Det gør jeg også. Smager fandme af sæbe. Ja. Ja. Har vi kun fået de dårlige? Tror jeg. Eller ikke den første. Hvad var det der? Det var tandpasta. Den er også dårlig hjemme. Jeg har slugt den. Kom on, det er ikke svært. Kom nu kommer vi til de klamme, Josva. Bogstaveligt talt. De klamme. Det kan kun være klamt. Det her, det kan kun være klamt. Butterpopcorn eller rødden æg, så det kan kun være klamt. Smør og popcorn eller rødden æg. Smørpopcorn, det smager dårligt. 3, 2, 1. Du skal tygge den. Rødden æg. Har fået den smag i munden. Kom videre. Du får også rødden æg, Jesse. Nej, jeg fik butterpopcorn. Rødden æg, ikke også, Jeff? Den skal du være glad for, du fik. Okay, klar. Jeg går altså ned og hente noget vand. Nej, Jesse. Nej. Det gør Det går du bagefter. Noah, hent noget vand. Ja. Okay, klar. Jeg venter på Noah. Nej, Jeg Just. venter på Noah. Just, den er ikke så svær. Den er ikke så slem. Hvor det smager lort. Just, den er ikke slem, den her. Hvorfor? Det er fersken eller bræk. Eller opkast. Oh my god. Lige med undskyld. Det er fucked up klamt, det der. Yes. Fej! Så det er ligesom her ved det andre, som om vi skal kaste det op. Altså, den der. Den skal du ikke håbe, du får. Hey, vi har kun spillet 2 ud. Fuck, det smager lort. Ja, du fik den gode. Nej, den dårlige. Ja, du fik butter popcorn. Det smager sgu da ikke Jamen, det er den gode af dem. Seriøst. Rødden æg, godt. Jeg har stået den der klamt smag i munden. Jeg glæder mig til den næste. Jeg glæder mig ikke til den sidste. Den der, den glæder jeg mig til. Jeg elsker Tutti Frutti. Vi må ikke bruge vandet til at slutte med. Nej. Men vi må kun bruge det efter i spillet. Sådan. Okay, klar, Josva. Klar. Hvad kan det være? Fersken eller opkast? Okay, fersken.
lugter bare fucking af dig. Kom Den nu. stinker. Hvad? Ja! Hvad fik du? Fik du opgas? Dejligt fersken. Eller vent, nu er jeg lidt i tvivl. Er det fersken, det her? Føj! Det smager af lort. Har du overhovedet kigget på den? Mhm. Okay, nu kan jeg se det. Du skal fandme ikke spytte vand ud til at forsluge det. For helvede. Er du klar til den næste? Hvad kan det være? Jeg har kun fået det. Tutti frutti eller stikkende sukker? Jeg har kun fået dårligt. Nej. Altså, jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg får hele tiden de dårlige. Kom nu, Joshua. Jeg bruger kun de dårlige. Ja. Føj, den stinker. Ja, dig. 3, 2, 1 nu. Jeg er lidt i tvivl. Det er også. Hvad er det? Ej, den smager bare dej. Den smager til frugt. Stikkende sukker. Jeg fik jo lige hurtigt. Vi står lige. Fuck, hvad klamt. Okay, den sidste, Joshua. Ikke Kom nu. mad. Ikke Ikke mad. Kom nu. Er du klar? Nej. Gør det, Joshua. Er du ikke en mand? Jeg har ikke engang slugt den. Har du ikke? Den er ikke svær at sluge, Joshua. Du skal ikke glæde dig nu. Ikke så rød ned i hvert fald. Jeg tør ikke lugte til den her. Der lugter af bacon. Prøv lige. Dufter af bacon. Prøv lige at lugte til. Der er så ikke, der dufter af bacon. Føj det! Jo, fedt. Nå, okay, jeg er klar, Det Joshua. lugter som om, man skal kaste op, hvis man får 3, 2. Du starter. Hvis du Nej, får jeg den tror god. også, vi gør det Hvis sammen. du får den. Vi gør det på samme tid. Nu. Indvendigt, altså. En. Det kunne nok. Jeg vandt! Tjalalalalala. Jeg spytter 3 ud, han spytter 4 ud. Jeg fik de dårlige hele tiden. Det er lækkert, det her. Men vi kan ikke vise det også, hvis der er fuldt op med klamme vand og spyt. Hallo. Det var kun... Den chokolade, den er faktisk god nok nu. Det er næsten kun én, jeg ikke fik, der ikke var dårlig. Nå, så resten af de dårlige, dem slugte bare. Du fik da en god job, ikke? Det skulle være bedre end ingenting. Men det var alt for i dag. Bye bye.